I mørket lurer en ond bamse. Velkommen til Teddy Chapter 2. Men hvad synger? Oh, han er nede. Nej, hun missede. Hun missede. Hvordan kan man miss? Jeg er Teddy. Ah, Teddy. You little bloody hug. Jeg står bare oven på den her nøgle her. Sådan ikke. Jeg henter en nøgle. Jeg henter en nøgle. Er jeg alene? Okay, jeg er ikke helt alene. Der kommer alle de andre lige ind. Men jeg var lidt alene i et godt stykke tid, vil jeg bare lige sige. Oh no. Det kan du godt glemme, Teddy. Så lever I bare alle sammen der? Yep, vi lever alle sammen her. Hvad laver Silas? Og Silas, han offrer sig for holdet. Så ja, lige vælte i hvert fald. Ej, nu jeg væltede! Jeg væltede! Åh, oh, sådan. Jeg er op igen. Hvad vælter Silas? Hvor er I henne? Hvor er I løbet hen? Bare sig det. Du må godt sige det til mig. Bare sig det. Leave this area, you feel sleepy. Åh, det er så, man ikke spawner udgang, eller camper udgang, måske? Ja, ja. Åh, var du lige at få en der? Jeg var lige at få en. Så Silas, you're going down, man. Du så ikke, at kæmpe ind i træet. Nej, så ikke. Det er Faffe! Det var lidt sjovt. Det var lidt sjovt. Åh, du fik ham! Faffe død. Faffe splattet ud. Faffe is no more. Jeg skal jo bare blive i det her område her, så... Men I kan selvfølgelig skyde mig. Vi finder en dej pinos. Den dårlige dag, den dårlige dag. I har været heroppe, goddammit, du er mit bedste sted. Ej, jeg gik i honning, åh nej, åh nej, hjælp, er der nogen, der kan... Nej, det var der ikke. Hehehehe. Der var endnu at være bange for. Goddammit. Åh, så leger vi. Hvad er du nu gør? Åh nej, åh nej, åh nej. Åh åh, åh åh. Det er en hvid, det er en pil, jeg kan skyde en pil efter. Vent, Silas gik i honning, og du tror mig ikke. Silas gik i honning, jeg han gik i honningen! Død, Silas! Der fik du ham! Det er straffen for at gå i honningen. Og jeg er god idé til ham, at vi gemmer os her bagved. Finder han os aldrig. Hvorfor kan I ikke komme med? Jeg rører ham mega meget! Jeg går ovenpå ham, han er ikke død. Der er så mange kill cooldown på den her, er der ikke? Det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke. Øj, hvad er det her for en? Nå, den tager vi i stedet for. Jeg ved godt, hvor du skal med den nøgle der, Villas. Villas, I know where you go with that key, man. Nej! Villas. Nej, Teddy down! Teddy down! Okay, det er fint, ikke? Uday! Og jeg gemmer mig i træet. Det er en god dag. Nej! Knyt! Løb! Ain't gonna fly, man! Løb! Hey, lykkes mig faktisk at åbne den. Hvor er det nederen? Jeg skal bare camp her, så kigge. Sådan der. Jeg kan høre, du tramper. Kan jeg hoppe ud af endnu vi... Nej! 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 Nej, det tager jeg! Nej! Du, hvad er sengen? Nej! Kom her, Villas! Kom her, Villas! Så nu får du ham. Nu får du ham. Nej! Hvorfor? Ej. Jeg rører ham! Han er for hurtig. Han er for hurtig. Jeg rører ham, prøv at se! Jeg går lige ham. Sådan, Villas stod. Villas stod. Booyah! Der er kun I tilbage. Og det er hende, der har... mistet al ilten, for hun er helt blå i hovedet. Teddy. Hun skal bruge to ting for at komme ud her. Hun skal bruge hammeren, hun skal bruge nøglen. Nå. Hun har allerede en... Øj, hun laver tricks. Hun sidder fast i noget honning. Jeg siger ikke hvor, men hun sidder fast i noget honning. Ikke i nærheden, hvor jeg kan nå det. Nej, du sidder hun ikke lækker fast. Hun kan ikke se mig. Hun kan ikke se mig, hvad jeg siger. Hun kan ikke se mig. Ved, gemmer du dig i... Nej, hun har ikke set dig. Hun har ikke set dig. Hvis hun sidder... Ja! Ja! Sådan der. Hvor er han? Hvor er du henne? Kom. Hvad er det for et sted? Jeg er nødt til at komme her. Jeg ved det her. Ikke. Så jeg skal lige... Jeg vil bare gerne give dig en kram. Altså, chapter 1 sluttede med... Chapter 1 sluttede med, at vi slap væk fra vuggestolen, ikke også? Nøgle. Hvad er det, jeg siger? Kom her, børn. Kom her. Kom her, giv mig en krammer. Ej, hvor er det tørre. Hvorfor er det helt rødt? Er det altid så rødt her, når man er bamse? Korrekt. Er det altid så... Var det også så rødt for dig, når du var bamse? Jeg har allerede nakket tre af jer. Jeg har allerede nakket tre børn. Oh god. Ja. Det her map stinker, hvad jeg synger. Der er sådan et skilt, hvor der står... Pas på, der er en bjørn i området. Ja, det så godt. Der er bulleravne mørkt, tror jeg. Ja. Men ved du, hvad der også er, kom King? En stor, fed bjørn. Nej. Kun dig tilbage. Kom her. Kom her. Kom her. Ej. Der er der. Hey, du nåede ikke at holde igennem. Nej, jeg prøvede. Jeg var lige hurtig. Nej, der var ikke kun dig tilbage. De snyder ham der lige respawnet.
Kom her! Hvordan? Jeg vil også respawn, hvordan gør det? Kom nu! Kom nu! Kom nu, jeg lige bag ham! Nej! Ja, endelig! Og jeg kan se I derovre. Du får ikke lov til at slippe ud. Du får ikke lov til at slippe ud. Hvor vil du løbe hen? Du kom! Hvor vil du løbe hen? Hvorfor får du ikke... Hvor er der? Yay, jeg vandt faktisk! Ja, det her map stinker. Nå, men I var så glade for første afsnit af Teddy, som vi spillede sammen. Så smid nogle likes på den her også, hvis I godt kunne tænke jer at se at spille chapter 3, når den kommer. 100.000 likes, så spiller vi også chapter 3. Ja. Også hvis der kommer 2.000 likes. 100? Nej, 100.000. Nej, hvad? Er du Teddy igen? Du gætter det aldrig. Jeg er måske Teddy igen. Okay, men så arbejder vi sammen nu. Hvad? Nej. Jeg skal kramme børn. Jeg skal ud, og så skal der krammes. Hvad vil det være? Nogle rigtig tætte bamsekrammer. Hvorfor er der ham der prøver at tage nøglen? Det kan da ikke nå forbi mig. Er han slagt noget af det? Nej. Nå. Jeg splattede ham fuldstændig ud, man. Nej, hvad er det, hvad vil jeg gøre? Nej, jeg gør det ikke. Hvad får jeg? Jeg fik blaffe! Han offrer sig for dig. Nu er jeg efter dig, Krofi. Jeg er lidt i tvivl om, jeg kan komme videre ud sådan her indenfor. Ja, det er jeg ikke. Det kan jeg godt. Okay, så får jeg også lige udforsket mappet. Det er fint. Eller kan du? Ej, jeg lukker dig det ud på mig selv. Ja, du gør. Så, hvor skal jeg den her nøgle henne? Det ved jeg ikke. Er det en sort nøgle? Det er en mørkegrøn nøgle. Der er et lysegrønt sted hernede, men den er ikke til der. Ja, men det var lige der, hvor vi løb forbi. Det var der. Nu stopper du. Silas. Er det her? Kom her, Silas. Den her grønne nøgle skal ikke nogen steder her. Den er ikke nede i kælderen her. Nej, men det er derhen, hvor du starter. Det er der, du skal bruge den, tror jeg. Nej, der er en lysegrøn nøgle. Er det lysegrøn? Men så er der mørkegrøn, det her, hvor jeg dræbte FNAF'e. Nå, okay, så det er derop. Okay. Ja. Skal vi bare lige... Prøv lige at lade mig komme derop. Thea Mus! Okay, Thea Mus, we got this. Thea Mus, stop det! Luk dig i hovedet på mig! Luk dig i hovedet på mig! Thea Mus, jeg kan godt droppe det der. Okay. Kan jeg komme derhen? Hvorfor løber vi bare i cirkler, mand? Det er så dumt, det. Ej, jeg stod næsten hovedet på de der... Og jeg stak glitter, eller hvad det hedder, mand. Hvorfor løber I deroppe lige pludselig? Det er ikke heroppe, vær sikker. Du skal stoppe med at sige det heroppe, når det tydeligvis ikke er heroppe, mand. Jeg havde ikke glemt, at jeg kan se fælder. Hallo? What? Hvor blev du til, at Mugus af? Nej! Jeg fik dig alligevel! Det her map stinker. Hjælp! Nu! Gør det! Hjælp! Ikke lad mig ringe til Falk, eller hvad? Hvem det er, man ringer til, når Bjørn sidder fast? Der var vi lige ved at vinde alligevel. Nej! Du er den igen. Hvordan kan jeg være den 3x3? Hvad er det for noget bug, det her? Okay, men den her gang har vi den. Jeg er så træt af at se på det her røde stas. Okay, de andre hopper bare på mig. De andre skal gøre noget. Der er ikke nogen bamse her. Lad os sige, Lars, du skal... De følger bare efter mig. Så vinder vi dig aldrig, hvis de ikke gør noget. Sådan. Stop! Ja! Det var lige før, hun skubbede mig frem. Det var ikke godt. Nu sker der noget. Kom du her. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke skyde hjørter. Nu sker der noget. Okay, man skal ikke gå den der. Nej, hvem? Fik du en? Nej. Nej, det var godt. Ja, der fik jeg en! Splat! Fik du Teamusen? Ja. Hun er vores bedste håb ud over mig. Hvor er du henne, hvad jeg sagde? Hvor er står du bare inde det der træ? Næh. Tada! Nej! Hvad? Du står nu. Nu sover jeg. Silas. Silas, han taunter mig. Han taunter mig. Han siger, kom her. Jo, Silas, du kan komme her. Nej. Går vi efter Kukin i stedet? Jeg kan bare gøre ham. Men det var højt, det der. Jeg fik et kæmpe chok. Oh my god. Silas, du tør ikke komme hen til bjørnen. Du tør ikke komme hen til den, Silas. Bjørnen sover. I sin lille hule. Så Silas kommer forbi lige om lidt. Jeg har lavet rigtig mange ting nu.
Haha, hvad vil du gøre? Du vil løbe ind i en ring, haha. Du vil løbe ind i en blinkyd, hedder det. Sådan, Silas. Så kan du lade være med at tårne mig på den måde, man. Okay, gør den her. Okay, så langt, så godt. Kom her. Jeg har også fundet noget, hvor den lå, når jeg skal afløse. Jamen, han vil ikke høre. Han har taget den og løbet den forkerte vej med den. Ej, det er så typisk. Ja, det er sådan, når de gør det der. Det gør jeg også. Han stinker! Oh, har han den blå nøgle, siger du? Nej, han har... Jeg ved ikke, om han har lagt den, han. Det har han lagt den. Jeg tror bare, han kom løbende med noget andet. Åh, jeg fik en eller anden. Gre løber efter dig. Hvorfor har han et navn? Det lyder som et babynavn. Gre. Ja, det er en god idé, det der. Det er en god idé. Nej! Jeg var så tæt på! Det er en god idé. Jeg har lavet alle tingene. Jeg er så tæt på, at vi har vundet. Det er en rigtig god idé at løbe derind. Hvorfor kan man heller ikke komme ud herfra? Var det tavlet? Ja, der er nogle steder, man ikke rigtig kan komme ud fra. Ja, jeg vandt igen. Det her map stinker virkelig. Skrald map for alle andre end Teddy. Endelig. Okay. Camp Grizzly. Hvor er jeg? Hvad er det her for det sted? Hvorfor lyder så arresteret? Og kom hjem. Men det kan du ikke, for der er en bjørn. Jeg tager den grønne nøgle. Ja. Jeg løber hen og tager en nøgle. Jeg dør ikke. 100p, jeg dør ikke. Lad os, Silas. No way, jeg dør. Do something. Du kan ikke bare følge efter mig, lad os, Silas. Ja, det er helt rigtigt. De er nødt til at gøre det. Tamir har en blå nøgle. Tamir har en blå nøgle. Okay, hvorfor det er ovenpå. Hvorfor er hun helt blå i hovedet? Hun skal altså... der er nogen, der lige skal tjekke hendes luftvej. Okay, vi skal bruge hakken hernede. Nu. Okay. Tamir har... Godt nok, Silas, det herovre. Silas her. Jeg kan høre, jeg tramper bamsen. Okay, vi har åbnet det. Lad Silas okay, er død nu. De prøver at signalere, hvor jeg skal hen, eller hvad? Jeg har orange nøgle. Jeg har jo ikke, altså jeg har jo... De bliver ved med at stå og signalere, hvor jeg skal hen, men der er ikke nogen, der gider vise mig, hvor jeg skal hen. Pas på, kom lige, pas på. Okay, jeg har åbnet den orange kiste. Hvad for nøgle har vi? Vi har fået et pusterør, vi har fået bedøvelsespil. Okay, tag ham lige, så tag ham lige. Pakken ligger herinde. Den har vi brugt. Jeg tror, det lyseblå nøgle er her. Åh, han er lige bag os. Okay, ja, det er det. Vi skal bare lige hurtigt låse op, og så væk. Vi skal mega meget bedøve ham. Nå, jeg tror, han skede lige i buksen. Skede honning. Og jeg har en hvide nøgle. Ja, okay, du tager en grå nøgle. Hvor er det henne med der den grå nøgle? Der sker der ikke noget deroppe. Skal vi bruge hakken til noget? Nå, nej. Mere? Hvad tænker jeg dør måske? Du da. Jeg tror ikke, vi skal bruge hakken til mere. Men jeg har til gengæld hvide nøgler. Jeg ved ikke, hvor den skal bruges henne. Nej, okay. Rød nøgler hernede. Ja, bare rulle den. Kom. Han er nede. Nej, hun missede. Hvordan kan man ikke miss? Løb! Det vil jeg løbe! Flaffe, løb! Hvordan kan man løbe? Hvor skal den hvide nøgle hen, hvad jeg tænker? Det gjorde hun bare. Det ved jeg ikke. Måske hoveddøren, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Nej, den skal bruges her. Okay, jeg bliver fuld efter nu. Ja, yeah. Oh my god, det er ikke så godt, det er farligt. Øj, du nåede rundt. Okay, godt. Er der nogen udgang herinde? Vi skal bruge røde nøgle herinde. Hvad er det her? Jeg har fundet en lille nøgle. Jeg holder den. Åh nej. Hvad siger jeg? Hjælp! Kan du ikke kravle ud? Nej, jeg kunne da sagt den. Du gjorde det. Godt. Løb. Nej! Hvad? Jeg var ikke der, lader dig. Nej! Jeg har gjort så meget. I kan godt klare den. Det er ikke den. Er det det? Det ved jeg ikke. Det var den. Okay, den røde nøgle. Jeg fandt den røde nøgle inde i dit hus, der lige foran dig. Ja. Okay. Men hvor er Teddy? Jeg havde en eller anden nøgle, tror jeg tabte. Jeg kan ikke huske det. Det var den hvide, var det? Guldnøglen. Er den ovenpå? Er det guldnøglen? Nej. Der er et rum ovenpå. Det plejer at være den. Jo, det er ovenpå, det der var, siger. Nej. Ovenpå? Jeg ved det, jeg kan ikke se det. Men vi har ikke været inde i den ovenpå. Døren er i hvert fald lukket. Ja, vi har været derinde. Okay. Der skulle vi bruge en pink nøgle. Men har I fundet den, der brugte den? Nej, hvem er det, der er... det er Jamia, der lukker døren i hovedet på os. Jamia, nu stopper du. Sand er det i øjnene, altså. Men er det her? Er det ikke hoveddøren? Jo, det var. Så skal vi bruge hammeren. Hvor finder vi en hammer? Hov, det er anden. Der er en kiste, den I ikke har åbnet. Ja, men hvad er det for en farve? Guld. Guld, det er fnaffe, der retter rundt med den lige foran mig. Ja, du skal have med det an. Ja. Men eller lad Teddy dræbe ham. En af dem er med at dø. Oh my god, Teddy. Tamir! Tamir! Nej, se, nu fik du fnaffe til...
der mere! Jamen, så hvorfor havde du holdet på den måde? Jeg ved ikke om det var heroppe. Følger han efter os? Han følger efter os. Nej, han gør ikke. Men er guldnøglen er der, hvor han døde? Ligger den... Nej, kommer den ikke tilbage, hvor den startede? Nej, jeg tror, den lander der, hvor han dør. Hun lukker så meget dør i hovedet. Okay, det gør hun så ikke. Jo, hun gjorde! Hun prøvede. Hun prøvede at lukke nummer to. Hun prøvede at lukke nummer to. Hvad? Jeg tror hun, den er der, hvor han døde. Her? Jeg har en idé. Ja. Det der er en fed idé. Hvad er der herinde? Det er det, jeg skal bruge guldnøglen. Jeg skal bruge guldnøglen. Hvorfor skyder han ikke skyde? Hvorfor skyder han ikke skyde? Tryk på den. Okay, sådan der. Åh, det larmede. Okay. Okay, jeg tror guldnøglen er der, hvor han døde. Okay, så altså, prøver vi at lige gå hen og kigge. Det er ikke, hvor han døde. Måske... Ja, Tammy har den! Tammy har den! Okay, men hun er på vej til at dø nu. Guldnøglen. Jeg mener... Ja. Og der kommer hun! Okay. Kom så. Skynd dig herind, Tammy. Skynd dig herind. Jeg keder af det, kom kigen, vi stikker af! Nej, men jeg opfører mig. Jeg gjorde rigtig meget. Det er fint. Så er vi i gang. Jeg henter en rød nøgle. Eller er det en orange nøgle? Okay, der tætter jeg lige der. Det er så mørkt, det her map. Udenfor. I skørven. Tætter jeg lige her, men den er lidt god at stå. Vi skal bruge guld. Hvis måske har ondt i benene eller sådan noget. Vi skal bruge guldnøgle derinde. Sådan der. Jeg har hvid nøgle. Okay, han er... Kan køre nu? Løber han til. Løb! Teddy løber. Jeg har mørkegrøn nøgle. Blå nøgle er inde i hulen. Jeg har hvid nøgle. Hvor er den nu hvid nøgle er? Jeg tror, den var deroppe i start, der hvor jeg lige kom fra, stort set. Eller hvor skal man bruge den, er den nok nærmere? Vi har Teddy med os. Okay, blå så du skal ovenpå. Okay, blå nøgle her. Nej. Hvad farve nøgle havde du igen? Mørkegrøn, jeg går ovenpå. Nej, du skal ikke ovenpå. Sorry. Fedt. Ja, det er blå nøgle, vi skal bruge. Muligvis mørkegrøn er på. Nej, det var mørkegrøn ovenpå. Øj, han er blevet ramt. Det var mørkegrøn ovenpå og blå. Okay. Sådan. Jeg kan stunne ham igen, hvis jeg vil. Okay. Gem den lige så. Ja. Han løber op til jer nu. Jamen, jeg er nede fra. Jeg har lilla nøgle. Nå, du er nede. Jeg har mørke lilla nøgle. Ja, det er til det, hytten. Det er hen omkring, hvor vi spawner. Muligvis det. Med bjørneindgangen. Ja. I got it. Jeg har rød nøgle. Nice. Og rød nøgle er så inde i den anden hytte. Har vi været inde i den? Spawner. Ja, okay. Ja, den er åben. Yeah, baby! Øj, det går stærkt. Og man kan godt komme ud herfra. Man kan hoppe op på de her... Good to know. We learned stuff. Men er det ikke... Jeg er ikke sikker på, at vi kan herinde til gengæld. Og det er hovednøglen. Det er til porten. Er det her? Ja. Og så har Tamir, hun har en pickaxe. Den kan vi ikke bruge til noget som helst. Vi skal have guldnøglen for at åbne den derinde. Det spørgsmål er, hvor guldnøglen er. Teddy kommer derop. Lad være med at løbe ind i det der rum, hvor I kan blive fanget. Det er skrald, det her. Nej, løb den anden vej. Ja, så... Ja. Okay, det er fint. Luk dig ned i hovedet på Tamir. Ja, Teddy Mia. Luk dig ned i hovedet på Teddy Mia. Vi skal have fat i guldnøglen, så vi kan få hammeren. Og det hernede, Tamusen. Det hernede, mand. Let's go. Har hun ikke brugt den endnu? Nej. Goddammit, skal jeg... I siger bare til, hvis jeg skal til at stunne Teddy eller sådan noget. Okay, hun har guldnøglen nu. Hvorfor skal jeg bruge en hammer? Kan jeg ikke bare bruge pickaxen? Vi har hammeren! Vi rykker! Oh my god. Det var en hurtigere end mig, end jeg kan lide. Happily ever after. Mor, det er dig! Jeg har gjort det, Vassing. Vi har gjort det. Okay, jeg slipper også afsted nu. Jeg var så bekymret for dig. Er det endelig slut nu? Hvad snakker du om? Slut? Hvad mener du? Lad os komme hjem. Ja, lad os komme hjem. Der er en stor el på maven. Bamsen er der stadig.